Søndag aften, 13. januar 2012. Snart Bolivia. Det bliver en fantastisk tur. Vi glæder os. Kasper? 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 Kaspers første møde med kameraet. Kasper er klar til at rejse, klar til fred og ro. Hej Klar til masser af kvinder. Må jeg se? Kan man se sig selv? Eller vente om? Hej! Velkommen til Søren og Kaspers rejseblog 2013.